gode nyheder til dig, der gerne vil blive bedre til CAD og CAM. Vi lancerer vores nye Academy, hvor alle vores kurser i SolidWorks og EdgeCAM, de ligger online. De ligger tilgængelige, så du kan tage kurserne, når det passer dig og ind i dit program. Du bliver undervist af vores dygtige teknikere, som guider dig igennem fra start til slut, og så får du et kursusbevis, når du er færdig. Har du lyst til at høre mere om det, så kontakt mig på md@edge-team.com eller udfyld formularen her.